Max Sweeney begyndte med at bede alle i forsamlingen om at lade, som om de var hjemme. Han talte om, at de sidste år har han besøgt mange steder på flere kontinenter og mødt mennesker med mange forskellige baggrunde. Nogle kom fra specielle religiøse traditioner, andre ikke. Jo flere mennesker han har mødt, jo mere tvivler han på, at Gud ser os som opdelt i små grupper, alle isoleret fra hinanden. Nej, Gud ser os helt sikkert som en stor gruppe, en stor flok, kan man sige, og det er sådan, vi er sammen her i dag. Ved præsentationen hørte I kristen videnskab nævnt. Mary Baker Eddy grundlagde kristen videnskab, og Max Sweeney begyndte med at fortælle om en oplevelse, som en familie havde, da de var taget afsted for at høre hende tale. Ofte kan en lille forståelse af Mary Baker Eddys karakter bidrage meget til at åbne døren for en forståelse af hendes opdagelse af Guds magt til at helbrede. Hun talte en varm sommerdag i New England til en stor gruppe mennesker. Blandt tilhørende var en mor og hendes 2 børn. Den lille pige, der var 7 år, havde et sår eller en betændt udvækst på hovedet, har en af Mary Baker Eddys studerende senere berettet. Da Mary Baker Eddy var færdig med at tale, stod tilhørende i kø for at hilse på hende, og da de 2 børn stod foran hende, smilede alle kærligt til hinanden. I betragtning af, at køen af mennesker var lang, kan denne lille hilsen kun have varet et øjeblik. Pigens mor sagde senere: "Jeg ville ønske, at jeg kunne fortælle verden, hvad jeg så, da Mary Baker Eddy hilste på disse børn. Det var en åbenbaring for mig. Der var kærlighed overalt, ligesom lyset, men den var guddommelig, ikke blot en menneskelig hengivenhed. Jeg så på de mennesker, der gik omkring på plænen, og jeg så kærligheden strømme ud til dem. Ikke blot var den over det hele, ligesom lyset, men den var der som en intelligent tilstedeværelse, som talte til mig, og jeg opdagede, at jeg græd, mens jeg gik frem og tilbage under træerne og sagde: Hvorfor har jeg ikke kendt dig før? Hvorfor har jeg ikke kendt dig før? Senere samme dag opdagede moren, at gevæksten på hovedet var forsvundet fra datteren, og det var nu fuldkommen normalt. Denne families oplevelse illustrerer fint Guds øjeblikkelige og helbredende kraft, som er guddommelig kærlighed. Hvis man går på nettet og søger på Mary Baker Eddy, for eksempel på Mary Baker Eddy Libraries webside, vil vi se, hvordan hun i et og alt overgav sig til denne kærlighed. Det var ikke en eller anden personlig, menneskelig kærlighed, der helbredte den lille pige. Det var Mary Baker Eddys genspejling af Gud, som Bibelen definerer som kærlighed. Morens reaktion på sin opdagelse af Guds rige, kærlighedens lov, som er inde i hende og hendes børn, var meget rørende. Hvorfor har jeg ikke kendt dig før? Hvorfor har jeg ikke altid kendt dig? Spurgte hun. Hendes naturgivende, klare forståelse af Gud blomstrede, da den kom i forbindelse med varmen og lyset fra denne kærlighed. Kun et øjeblik så hun et glimt af, hvordan Guds kærlighed og fuldkommenhed altid og fuldt ud har været til stede. Her læste Max Sweeney, at han nævnte noget fra en bog, som også uddyber spørgsmålet om Gud som kærlighed. Han nævnte den bog, som hedder Til himlen og tilbage, skrevet af Eben Alexander, som var en kendt neurokirurg, hjernekirurg. Og jeg ved ikke, om der er nogen her, der har læst den, men ganske kort, så handler det om, at han blev diagnosticeret med en alvorlig sygdom, og de troede, at han ville dø, og han var i koma i 8-9 dage, og på et tidspunkt senere har hans læger fortalt, at de kunne ikke måle nogen hjerneaktivitet overhovedet.
I dag rejser han rundt og fortæller om sin oplevelse og har skrevet 2 bøger om det. Og så kunne man sige, jamen hvis ikke der var nogen hjerneaktivitet, hvad kunne han så skrive? Men han blev fuldstændig helbredt efter, da han vågnede op fra komaen efter de der 9 dage. Og i den første bog, han skrev Til himlen og tilbage, skriver han noget, som er i overensstemmelse med det, som Max Wini fortæller om i dag. Kærlighed er uden tvivl basis for alting. Ikke en abstrakt, uforståelig kærlighed, men den sædvanlige slags, som alle kender. Den form for kærlighed, vi føler, når vi ser på vores mand, kone, børn, ja, selv vores dyr. Denne kærlighed er i sin reneste og stærkeste form ikke misundelig eller selvisk, men betingelsesløs. Dette er alle virkeligheders realitet. Den ufattelige, fantastiske sandhed om alle sandheder, der lever og ånder i kernen af alle ting, der eksisterer eller nogensinde vil eksistere. Og ingen, der er uvidende herom, og hvis handlinger ikke er i overensstemmelse hermed, kan opnå en blot nogenlunde akkurat forståelse af, hvem eller hvad vi er. Skal vi se her. Hvordan Guds kærlighed og fuldkommenhed altid og fuldt ud har været til stede, det er det, som resten af foredraget handler om. Når vi taler om Jesus, så bemærkede Mary Baker Eddy, at han lærte sine tilhængere, at den første kristne pligt er udøvelsen af sandhedens og kærlighedens helbredende magt. Nu skal vi prøve at udforske, hvordan man ved at føle eller sanse åndeligt Guds nærvær som kærlighed, kan bringe øjeblikke af vidunderlig forståelse. Øjeblikket, der faktisk helbreder og reformerer. For den nævnte mor og datter var et enkelt øjeblik alt, hvad der var nødvendigt. I sit hovedværk, Videnskab og helse med nøgle til skriften, giver Mary Baker Eddy denne forklaring på bøn. Bliv der for et eneste øjeblik bevidst, at liv og intelligens er rent åndelige, hverken i eller af materie, og legemet vil der ikke ytre nogen klage. Hvis du lider under en forestilling om sygdom, vil du pludselig opdage, at du er rask. Sorg vendes til glæde, når legemet styres af åndeligt liv, sandhed og kærlighed. Her er håbet i Jesu løfte. Den, som tror på mig, han skal også gøre de gerninger, jeg gør, til jeg går til faderen. Det vil sige, egoet er borte fra legemet og hjemme hos sandhed og kærlighed. Et eneste øjeblik. Er det virkelig alt, hvad der behøves? Hvad sker der i et sådan øjeblik, og hvordan kan det ændre hele ens liv? Max Wini fortæller, da jeg første gang hørte ordene, blev der for det eneste øjeblik bevidst, at liv og intelligens er rent åndelige, så forestillede jeg mig, at det måtte være ret vanskeligt. Jeg har muligvis sammenlignet det med at stå på et ben på en line i nogle sekunder. Men jeg opdagede, at det var noget helt andet. For nogle år siden var jeg ude for en ulykke og beskadigede min ryg efter et fald fra 3 meters højde. Jeg kunne godt gå, men der var konstante smerter. Jeg havde i årenes løb fået mange helbredelser ved bøn, så det var naturligt for mig at vende mig til den allesteds nærværende kærlighed, som er Gud. Mens jeg bad, åbnede jeg mig mentalt, så jeg kunne lære noget om Guds fuldkommenhed og min åndelige identitet som Guds fuldkomne udtryk. Jeg kunne spore mine fremskridt ved at følge med i, hvordan mine tanker om mig selv ændrede sig. Når vores tanker forandres af Guds intelligens, kærlighed og magt, så omslutter det alting i din verden og alt, hvad vi kommer ud for. Jeg begyndte at føle, at min frygt eller ulykken var ved at forsvinde, og hvad der nu blev mig mere klart, var i stedet kendsgerningen om, hvordan Gud har skabt mig og passet på mig, inklusive min intakte åndelige fuldkommenhed og godhed. Det er fantastisk, hvordan Gud svarer på vores bønner ved at ændre vores tanker.
Cirka 3 dage efter ulykken tog jeg afsted for at besøge min svoger. Vi bor langt fra hinanden, og jeg glædede mig til at se ham. Vi er begge ivrige golfspillere, og han havde arrangeret en match for os på en smuk golfbane. Jeg fortalte ham ikke, at jeg havde smerter, og sammen begyndte vi at varme op til spillet. Jeg havde store problemer med mine sving, men blev ved både med at forsøge at ramme bolden og med at bede til Gud. Med tanken helt åben mod Gud, kunne jeg pludselig mærke i mit hjerte, at jeg var omsluttet af guddommelig kærlighed. Resultatet var en meget overraskende forståelse. Jeg indså, at hverken Gud eller Guds åndelige billede, her specielt mig, var kommet til skade ved faldet. Jeg viste min taknemmelighed ved at erkende denne sandhed. Lige der på træningsbanen, i løbet af den tid det tog for mig at slå en bold ud med min kølle, forsvandt smerten i min ryg øjeblikkeligt og permanent. Jeg kan huske, at jeg i den grad var imponeret over kærlighedens magt til på blot et øjeblik at skabe forståelse og ændre tanken. Det illustrerer klart, hvordan man kan opleve ægte ærefrygt, når åndelig fuldkommenhed i en atmosfære af Guds kærlighed accepteres helhjertet og bliver basis for tanken. Det handler ikke om, at det menneskelige sind narres til at tro på helbredelse og fuldkommenhed, men det der opleves som virkelighed, mens det, der opleves som virkelighed, er sygdom og skader. Nej, denne forståelse afslører, at mennesket i virkeligheden er fuldstændig åndeligt og udtrykker en højere magts fuldkommenhed lige her og nu. Med andre ord, Guds fuldkommenhed. Helbredelse i kristen videnskab handler ikke om forbedring af noget dødeligt materielt. Det handler om en opklaring af dødelighedens tågesyn, så Guds fuldkommenhed kan komme til syne i os. Det er vidunderligt, hvordan vi med åndelig sans kan gennemskue billeder af mangel eller lidelse og klart se, at i virkeligheden er det kun evig kærlighed og en åndelig manifestering af den, der er til stede. Jeg var nødt til at bruge ord og sætninger for at beskrive, hvad der virkelig skete på blot et enkelt øjeblik. Omsluttet af Guds kærlighed gav jeg på et øjeblik efter for den mærkbare virkelighed, at hverken Gud eller Guds åndelige billede nogensinde havde været virkeligt skadet. Til trods for, at jeg kun følte det et par sekunder, så ændrede dette mærkbare nærvær mig. Bibelen beskriver perfekt, hvad det var, der skete. Hos Esajas står der: jeres skyld skal blive som en revne, der breder sig i en knejsende mur, så den pludselig i et nu ligger helt knust. Videre fortæller Mark Sweeney: gennem det, som kun kan beskrives som et glimt af indsigt, blev min forståelse af Guds autoritet og mig selv som et intakt resultat af Gud, nu til noget, jeg kunne mærke og føle. Frygt blev øjeblikkeligt erstattet af glæde og taknemmelighed. Det kan kræve ord at beskrive et klart inspireret øjeblik, og disse ord kan hjælpe meget. Jeg elsker at studere og udforske Bibelen og Mary Baker Eddy's bøger og skrifter. Det jeg lærer her er noget, jeg tænker over næsten hele tiden. Når jeg beder, har jeg imidlertid opdaget, at det er vigtigt ikke kun at være tilfreds med de ord og sætninger, der beskriver den helbredende indsigt. Det kan være nyttigt at opleve den ordløse kraft af selve indsigten og vende den indad. Det handler både om at vide det og om at føle det åndeligt. Det er ikke nogen ny metode. Bibelen forklarer, at vi bør stå i åndens nye tjeneste og ikke i bogstavens gamle tjeneste. I en effektiv bøn er der så vist en balance mellem bogstaven og ånden, som Bibelen taler om, og som vi ved, betyder den balance en forståelse af så at sige alt.
Max Wine foreslår, at vi lavede en lille øvelse, der skal til at få os til at forstå bedre åndeligheden af et begreb. For eksempel, at vi besøger ham der, hvor han bor i New Mexico, hvor der er bjerge og sne. Og han forestiller os, at vi har tilbragt natten oppe hos ham, mens det sneede i bjergene. Og når vi vågner om morgenen og går ud, og det er vinter, så ligger der sne både på jorden og på træerne. Og vi åbner døren og går ud i solen, og der er så stille. Og vi bemærker, at noget af den lette, meget kolde puddersne falder ned fra et træs grene og er forundret over, hvordan sneen virker som en prisme for solens røde, gule, grønne og blå farver. Vi vender ansigtet op mod solen, lukker øjnene og nyder varmen. Vi kan føle varmen i vores ansigter, og det er sådan, det er, når man føler den åndelige betydning af noget, i dette tilfælde af ordet solskin. Farverige ord, beskrivende ord, blev her brugt som hjælp til at mærke denne varme, og vi kunne tage den ind og føle den. Men hvis vi nu ikke bruger ånden, men bogstaven, kan vi beskrive solskin på en anden måde, som en vedvarende atomar proces, hvor solen hele tiden frembringer energi ved hjælp af kernespaltning, der omdanner atomkerner til helium. I sit indre fusionerer eller smelter solen 620 millioner tons brint hvert sekund. Fotoner er elektromagnetiske biprodukter af denne kernespaltning, og nogle af dem bevæger sig mod jorden med ca. 300.000 km i sekundet. Det er det, vi opfanger som lys. Dette kan man kategorisere som ord, der beskriver en del af sollyset. Denne viden om lyset er meget nødvendig. Vores mobiltelefoner og en masse andet kan ikke fungere, hvis disse facts om lys ikke var kendt. Og Max Wine sagde videre, da jeg beskrev lyset ved hjælp af ord og tal, så var det lidt vanskeligt at forestille sig varmen i ansigtet, ikke sandt? På samme måde kan det være med at forstå Gud og bøn. Jeg lægger vægt på at føle substansen bag de ord, der beskriver Gud, når jeg læser eller taler. Uden følelsen, den åndelige sans, kan idéer let ligne kold og steril statistik og facts, uanset hvor sande de måtte være. Lad os nu gå videre fra solskinnet og bruge et øjeblik lige nu på at mærke Guds nærvær og Guds kærlighed åndeligt. Vi vil prøve at gøre det på samme måde, som vi netop har følt solens varme. Bibelen forklarer, mit nærvær skal altid følge dig, og jeg vil give dig hvile. Så derfor ved vi, at Gud er til stede fuldt ud her i dette rum. I think this is the place. Det kan være, at Max Wine har lovet, at han vil komme op og være med til at lave den her lille øvelse om, hvordan vi mærker føler Guds nærvær. And I just said in Danish, so this is why we know that God is present just here in this room. That's it. And we'll try to be still and think about how God as love is in the center and basis and structure. Isn't that? Yes, good. All right, so you stay there because I'll just say it in English. Your most valuable possession is God's love for you. Det vigtigste, det mest kostbare I ejer, er Guds kærlighed til jer. That love is not just in words, it's something that is God has written in your heart. Den kærlighed er ikke kun i ord, det er noget Gud har skrevet i jeres hjerter. Someone said to me not long ago that God is more than just a name or a word. God is a feeling.
Der var en, der sagde til mig for nylig, at Gud er ikke bare ord, Gud er en følelse. To feel God as love is what gives authority to what he tells you in prayer. At føle Gud som kærlighed er det, der giver os autoritet til at helbrede i bøn. So often we pray alone and we do all the talking. Samtidig så beder vi alene, og det er os, der siger noget hele tiden. Today, though, we're going to let the love that is God speak in our hearts right now. I dag så vil vi lade kærligheden tale til os til vores hjerter lige her og nu. As we sit here, God's love is pouring on us like a torrent. Som vi sidder her, så strømmer Guds kærlighed ud til os som en flod. If you were standing under a big waterfall and you open your mouth to get a drink, Hvis I står under et vandfald, og I åbner munden for at få lidt at drikke, there would be more water than you could ever drink in a whole lifetime. så er der mere vand, end I vil kunne drikke i hele livet. Much more than any waterfall is the love of God pouring on you right now. Men meget mere end et vandfald, så er Guds kærlighed strømmende imod os lige nu. It's also within you. It's not coming from away, it's also within. Det er også inden i jer. Det er ikke noget, der bare kommer udefra. An important part of prayer is to feel and be grateful for God's love for you. En vigtig del ved at bede er at være taknemmelig over Guds kærlighed til os. As I travel the world, I see that is what people forget the most. Når jeg rejser rundt i verden, opdager jeg, at det, som folk glemmer allermest, The reason that I created this lecture grunden til, at jeg lavede dette foredrag, is to help people remain in feeling God's love. Grunden til, at jeg lavede dette foredrag, er, at jeg gerne vil have folk, de bliver i Guds kærlighed. Følelsen af Guds kærlighed. Undskyld. That's right. I was going to correct her. It was all right. So now, as we are feeling God's love, not just in this room, but let's just do it now. As we feel this love, Når vi føler den kærlighed, og det gør vi lige her og nu, God is giving you a blessing about yourself. så giver Gud os en velsignelse om os selv eller for os selv. Every hour, the blessing is different. Hver time er velsignelsen forskellig. Are you interested in what God's blessing is for you in this hour? Er I interesseret i, hvad Guds velsignelse er for jer her i denne time? Be very still inside and listen. Vær meget stille indeni og lyt. Here in Denmark, you've seen when there is no wind and you're by a lake. You know the lake. Let's see, it's over here. There's a big lake. Okay. Have you ever been there in the morning when there is no wind at all? Go ahead. Ja, vi forestiller os, at vi er ude ved søerne, og de er helt stille, der er ikke en vind. And the lake, it looks like a mirror. Søen er faktisk som et spejl. You can see the buildings reflected on the tranquil surface. Vi kan se genspejlingen af bygninger nede i søen. Prayer is like that. We want to be so still in our hearts so that our thought mirrors the image, not of buildings, but the image of God. Be that still, just like the lake in the morning. What was the first you said?
be so still, like the image on the lake is like a mirror. Our heart can be that still Ja, vores hjerter skal være lige så stille som det spejlblanke vand, so that the image of God is clear in our thought. således at billedet af Gud er klart i vores tanker. Okay. So right now, let's do that. Be so still and let God just love you Vær så stille i jeres hjerter og bare lad Gud elske jer. and in that love listen for God's message or blessing for you personally. Og i den stilhed, så lyt efter Guds velsignelse til jer personligt. I'll do it too right now. We'll do it for a minute or so. Vi prøver at gøre det nu et minut eller sådan. It makes me so glad to know that God is giving you these blessings 365 days a year. Det gør mig så glad at vide, at Gud giver jer disse velsignelser hver dag hele året rundt. For now on, whenever you ride your bike or drive or walk by that lake, remember that peace and love in your heart, okay? Husk den fred og ro og kærlighed i jeres hjerter, når I kører, cykler, går henne ved søerne. See, we did it just like the program, huh? Ja. Good. Thank you. Perfect. I changed it all. Just so Ja. Nu skal jeg lige se her, at jeg ikke kommer til at gentage det hele her. Det er vigtigt at føle varmen for Guds nærvær lige her og nu. Lad være at tænke, vi skal bare gøre det. Evig kærlighed vil fylde alt liv, ligesom den vil fylde alle tanker. I Johannes første brev står der, den som bliver i kærligheden, bliver i Gud, og Gud bliver i ham. Evig kærlighed bor i jer, eller i os, og vi bor i evig kærlighed. Det er den ideelle situation lige her, hvor vi sidder. Det giver en god følelse, når vi prøver at føle åndeligt som nu, at Guds kærlighed er lige her. Derfor skal vi også huske på, når vi befinder os andre steder, og bruge tid på at føle kærlighedens nærvær inden i os. Det står ikke her, men i sit foredrag lige før talte Mark Sweeney om, når vi går i butikker, når vi går i Irma, og vi skal stå i køen for at blive betjent, så kan vi bruge tiden til det og forstå, at den kærlighed og det nærvær, som Gud er overalt og er genspejlet af alle de mennesker, der står i køen og alle de andre. Og som han sagde, så lover han, at Irma vil aldrig blive det samme igen bagefter. Og vi skal også huske, når vi befinder os andre steder og bruge tid på, som kærlighedens børn er der intet mere naturligt for os, end at elske og føle Guds kærlighed. Hvis ånden eller den guddommelige kærlighedsmagt
bærer vidne om sandheden, så er dette det endelige afgørende. Den videnskabelige måde og helbredelsen er da øjeblikkelig, står der i Videnskab og Helse med nøgle til skriften. Det materielle kan ikke give os guddommelig kærlighed. Når man for alvor tænker over det, vil man se, at heller intet andet i verden kan. Gud alene er kærlighed. Det er vidunderligt, hvordan den kærlighed, som vi åbent føler og giver til andre, i virkeligheden er Guds kærlighed. Folk er ofte villige til at genspejle Guds kærlighed ved at elske andre. Men den anden vej rundt, selv at modtage og føle Guds kærlighed, er der ikke mange, der konsekvent vil være med til. Men at modtage er ikke selvisk. Når vi overgiver os til Guds dybe kærlighed, vil vi se, hvordan den flyder over. Hvis vi prøver det lige nu, så er der ingenting, der kan forhindre os i at vide og føle, hvordan vi er et med evig kærlighed. Når vi erkender dette nærvær, er det lidt ligesom at vende ansigtet op mod solen en rigtig kold dag. Jo længere man gør det, jo mere varme mærker man. Læg mærke til fra nu af, jo mere vi holder fast i kærlighedens nærvær i vores tanker, jo mere føler og åndeligt mærker vi dens helbredende varme og vedvarende kraft. Det er vores ret at føle Guds nærvær og magt, og at kæmpe for det. Dette gennemtrænger al frygt, og det helbreder. Vi skal give os selv lov til at blive dybt bevæget af, hvad vi oplever i bøn for os selv og andre. Helbredelse afhænger kun af, at vi erkender vores enhed med Gud. Et godt eksempel på dette finder vi i Bibelen, hvor en spedalsk mand opsøgte Jesus og bønfaldt ham om at helbrede sig. Jesus ynkedes inderligt og rakte sin hånd ud og rørte ved ham og siger til ham, jeg vil blive ren. Og straks forsvandt mandens spedalskhed, og han blev renset. Ynkedes inderligt. Det illustrerer tydeligt følelsen eller ånden bag ordene. I skal føle og vide, at Gud alene styrer mennesket, skriver Mary Baker Eddy i et af sine værker. Føle og vide. Vi lærer at forstå bogstaven ved at studere Bibelen og Videnskab og Helse, som ligger fremme herhenne på bordet, men det har I vist set. Og jo mere vi studerer disse bøger, jo mere fortrolige bliver vi med den sandhed, de indeholder. Ord kan sørge for detaljer med stor og klar tydelighed, men med vores åndelige sans kan vi oversætte ordene til følelser. Det gør os stille, og vi føler åndeligt åndens og kærlighedens nærvær, som vi gjorde for et øjeblik siden. Max Svine sagde om følelse, at det er den dybe oplevelse af virkelighed og ånd, der går hånd i hånd. Jeg har faktisk lært, sagde han, at uden dette partnerskab har min bøn ingen substans. Vi skal føle og forstå. Hvis vi foretager en praktisk undersøgelse af denne balance, så i den forbindelse, der fortalte Max Svine om en hændelse, en pige havde, han kendte. Det står ikke her, men han fortalte her, at det er faktisk en, han kender rigtig godt den fortælling, fordi det var, da hans kone gik i 4. klasse, til hende, der har fortalt ham den. Hun var på vej hjem fra stranden med en veninde, og sit badehåndklæde havde hun bundet op på cyklen, således der hang sådan en fli ned, der kom ind i et egern. Cyklen stoppede brat, og hun fløj ud på vejen, hvor hun skrabede den ene side af ansigtet. De næste par dage gik hun ikke ud af huset. Sammen med sin mor arbejdede hun i bøn og studerede Guds ord fra Bibelen og Videnskab og Helse. Hendes mor læste højt for datteren, der ikke kunne åbne øjet i den ene side af ansigtet, det var gået ud over. Efterhånden accepterede hun mere og mere af det, hun hørte om sig selv som Guds barn. De idéer, der blev fremsat, var ikke blot nogen, hun hørte, men nogen, der påvirkede hende meget.
Hendes mor havde tildækket alle spejlene i huset for at forhindre datteren i at blive forskrækket, når hun så sig selv. Men et par dage efter fik hun alligevel sig selv at se i spejlet, og der skete der noget fantastisk. Først blev hun godt nok overrasket over, hvad hun så. Men på baggrund af det, hun havde lært om sig selv som en åndelig, guddommelig skabning, forekom synet hende besynderligt. Og på et sekund, et af disse øjeblikke, vi har talt om, indså hun, at det hun så ikke havde noget at gøre med det, hun i virkeligheden var. Indtil da havde hun altid betragtet sig selv som en god pige, en der hele tiden forsøgte at blive bedre. Men et øjebliks indsigt fik hende til at forstå, at hun ikke behøvede at gøre det længere. I stedet følte hun en overvældende kærlighed og anerkendelse. Hun indså, at hun som Guds barn allerede var helt fuldkommen. Det var ikke noget, hun skulle arbejde på at blive. Guds åndelige skabninger er ikke på vej til at blive gode. De er gode. Det mærkelige billede af sig selv, hun så i spejlet, kunne ikke have noget at gøre med, hvem hun i virkeligheden var. Det, der nu skete, var, at det øje, der havde været lukket, åbnede sig, og hun kunne se normalt. Og et par dage senere var hun igen ude at lege med sine veninder, og hendes hud var så hel og fin, som den altid havde været. Det er værd at bemærke, hvordan de idéer, hun havde studeret i bøgerne, spillede en vigtig rolle med hensyn til det korte øjeblik, hvor hun oplevede en fuldstændig forandring af sine tanker. Dette illustrerer fint meningen med: bliv dig et eneste øjeblik bevidst, at liv og intelligens er åndelige, hverken i eller af materie, og legemet vil da ikke ytre nogen klage. Hvis du lider under en forestilling om sygdom, vil du pludselig opdage, at du er rask. Sorg vendes til glæde, når legemet styres af åndeligt liv, sandhed og kærlighed. Efter det vi nu har hørt, hvad er det så, der forbinder bøn med helbredelse? Det fremgår klart, at det begynder med, at man fordyber sig i Guds kærlighed. I den kærlighed bliver anskuelser og idéer om Gud og Guds sande skabninger belyst og konkrete. Bøn kan forandre en inspirerende kendsgerning, som vi hører eller læser om, til en klar overbevisning, som vi indsuger og erkender. I Videnskab og Helse skriver Mary Becker Eddy: husk på, at bogstaven og det mentale argument kun er menneskelige hjælpemidler, der bidrager til at bringe tanken i samklang med sandhedens og kærlighedens ånd, som helbreder den syge og synderen. Følelsen af Guds kærlighed hjælper os til at opleve de åndelige sandheder om Gud. Ikke blot intellektuelt, men konkret. Paulus siger det i Bibelen på denne måde: det beder jeg om, at jeres kærlighed må blive mere og mere rig på indsigt og al dømmekraft. Disse åndelige sandheder, der forandrer tanken og helbreder, er altid til stede. Hvorfor? Fordi Gud altid er nærværende. Det kan vi nu tale om med autoritet, vi der er samlet her, for vi ikke bare ved, at Gud er nærværende, vi kan føle det. Den sandhed, der helbreder, skyldes ikke menneskers klogskab, men en guddommelig intelligens, som Bibelen identificerer som Kristus. Gud, som er sandhed, fastholder sin skabning fuldkommen, evig og i sikkerhed. Hvis dette er sandt, hvorfor bliver vi så nogle gange så sårede, så vrede, ulykkelige og bange, at vi mest har lyst til at give op? Det er fordi, vi holder op med at fastholde følelsen af Gud som kærlighed. Vi holder op med at gøre det bevidst. Så i stedet for at føle os elsket, giver vi måske andre lov til at beslutte, hvad vi føler. Vi giver måske vores fysiske sanser lov til at beslutte, hvad vi føler. Og selv falder vi måske tilbage til sædvanlige gamle reaktionsmønstre og giver dem autoritet til at beslutte, hvad vi føler.
Vi skal forestille os vores bevidsthed som en ren tavle. Hvis vi ikke selv skriver noget på den, så vil verden helt sikkert gøre det. Det, der bliver skrevet, er måske ikke rigtigt. Men hvis vi ikke er bevidste om det, er der stor risiko for, at det er det, vi vil tænke og endda identificere os med. Omvendt, hvis vi inden vi går ud i verden, gør det muligt for guddommelig kærlighed at skrive på vores tankes tavle, så vil vi få en viden om os selv og andre, som ikke blot er nogenlunde troværdig, men som er virkelig sand. Men det er kun os, der kan beslutte at gøre det. Det er noget, man gør helt alene med Gud, men dens virkninger når langt ud i verden. Hvad kan vi nævne som eksempler på noget, som uden vores vidne kan blive skrevet på vores mentale tavle? Hvad med denne her? Sikke en idiot jeg er. Jeg fatter ikke, at jeg kan være så dum. Eller hvad med denne her? Hvad i alverden er der i vejen med ham eller med hende? De ser da mærkelige og faktisk ret usympatiske ud. De stakler. Eller endnu værre, jeg bliver altid syg på denne årstid. Og nu begynder det igen. Jeg kan mærke, at jeg begynder at blive rigtig syg. Ingen vil nok påstå, at den slags tanker er englebudskaber for guddommelig kærlighed. Vi kan more os lidt over dem. Faktisk bør vi grine af dem, hvis vi blot hele tiden er bevidst om, at det drejer sig om frygt og forfejlede opfattelser, der giver genlyd i hele verden. De er ikke fra Gud, og derfor ikke sande om livet. Kristen videnskab forklarer den slags frygt og fejlopfattelser som vildfarelse. Vildfarelser som disse kan kun bruges til én ting, at blive rettet. Så lad os afsløre nogle af dem, så vi bedre er i stand til at afvise dem. Allerførst skal vi være opmærksomme på, at ingen fejlagtig tanke kan påvirke os, medmindre vi giver den lov til det. Mary Baker Eddy skrev engang i et brev: Vildfarelsen kommer til os for at få liv, og vi giver den alt det liv, den har. Blot fordi onde forestillinger dukker op i tanken, betyder det ikke, at der findes en magt ved siden af Gud, som kan fortælle os om noget virkeligt. Det vi hører er formodninger, for den eneste magt, der findes, er Gud. Ordet vildfarelse dækker ikke over noget virkeligt. Det er bare en betegnelse. Et ord. Lad os for eksempel se på den første ting, der kom frem på vores mentale tavle, og som vi morede os over. Sikke en idiot jeg er. Jeg fatter ikke, jeg kan være så dum. Nogle mennesker siger den slags ting til sig selv så tit, at det bliver en slags livsstil. Men når vi er et med guddommelig kærlighed, så må idioti og dumhed nødvendigvis være nogle af Guds kvaliteter, hvis de er vores sande kvaliteter. Så stop næste gang, du taler nedsættende om dig selv. Forstå straks, at Gud er nærværende. Føl Guds kærlighed, der blidt omslutter os. I det lille øjeblik kan det være, at Gud vil fortælle noget sandt, give en indsigt om, hvem vi i virkeligheden er. Destruktiv selvkritik må nødvendigvis holde op, og så vil vi se, hvad der sker, når vi erstatter selvhad med Guds kærlighed. Om det så blot er hver anden gang. Hvad med de andre kritikpunkter? Hvad er der i vejen med ham eller hende? De ser usympatiske ud. Igen, dette hænger sammen med, at vi accepterer, at kærlighed og vi som kærlighedens manifestation er adskilte. Vi skal være opmærksomme på, at alt hvad vi føler, der trænger til helbredelse ved bøn, er en slags hypnotisk tanketilstand, der viser sig som en ufuldkommen materiel tilstand. Derfor, inden vi begynder at bede, skal vi spørge os selv: accepterer jeg en adskillelse af kærlighed og mennesket som noget sandt? Og vil jeg nu prøve at ændre denne virkelighed? Eller ser jeg dette som en vildfarelse, en løgn om virkeligheden?
Formålet med bøn er ikke at forbedre en mislykket virkelighed. Snarere afviser vi en forkert opfattelse af den fuldkomne virkelighed. Sandheden er, at I og alle, som I ser, hele tiden har deres fuldkomne åndelige identitet i Gud. Ingen af os kan rumme løgne, frygt, sygdomme, mangler eller skader, lige så lidt som Gud kan. Vi skal derfor viske vores mentale tavle ren for alle løgne om Gud og mennesket, og i stedet lade sandheden blive skrevet i vores bevidsthed. Og den sandhed er, at Gud forbliver kærlighed, og vi forbliver alle altid i kærligheden. I virkeligheden bor Guds natur altid i os. Findes der andet i os? Nej, kun Gud som nærværende. Se, Guds rige er inde i jer, sagde Jesus. Vores godhed og fuldkommenhed er ikke fysiske tilstande. De er bevis på vores enhed med guddommelig kærlighed. Virkningsfuld bøn ændrer ikke virkeligheden. Bøn åbenbarer virkeligheden. Det er skønt, at vores bønner bliver hørt, blot vi er bevidste om virkeligheden. Og så lige den sidste, der blev nævnt. Jeg bliver altid syg på denne årstid, og nu begynder det igen. Det er fejl, vi begår igen og igen, som vi taler om her. Det er almindeligt i verden, måske endda interessant, at forbinde alder eller årstid med sygdomme og problemer. Tag for eksempel influenza. Man regner med, at den dukker op vinter efter vinter. Influenza har rod i ordet influering. I middelalderen var folk fra Sydeuropa mistroiske over for folk fra Nordeuropa. Og vinteren troede de, der boede mod syd, at vinde fra nord ville bringe en mørk og ond indflydelse med sig. Så hvad står der derfor stadig på vores mentale tavler? Der står, at det om vinteren er almindeligt at føle sig skilt fra guddommelig kærlighed og lide under en ond indflydelse. Hvad siger I til, at vi sletter den? Og hvad med at slette nogle af de andre sædvanlige ting, der står på vores mentale tavle? Jeg bliver altid deprimeret ved juletid. Jeg får altid ondt, når jeg løber, osv. Nu ved vi, hvad vi skal stille op med den slags. Første trin er, uanset hvad bønnen drejer sig om, at flygte ind i kærligheden. Kærlighed er vores sikre skjulested, som Mary Baker Eddy siger i et digt. Det er her, vi begynder. Om Jesus siger hun, han lærte sine tilhængere, at den første kristne pligt er udøvelsen af sandhedens og kærlighedens helbredende magt. Når vi soler os i Guds kærlighed, skal vi også være åbne over for, at Guds intelligens, den guddommelige sandhed, kan blive skrevet på vores mentale tavle. Elever, der har lavet ballade i skolen, straffes måske med, at de skal skrive noget 100 gange på tavlen. Men det gælder ikke for os. For vi skal huske på, at det tager kun et enkelt øjeblik. Vi kan elske Gud så højt, at vi kun behøver fatte sandheden én gang for at acceptere den for altid, uden forbehold. Tænk på kvinden og hendes datter, der blev nævnt i begyndelsen af foredraget. Vi her bør stille os selv det samme spørgsmål om Guds helbredende nærvær, som denne mor gjorde. Nemlig, hvorfor har jeg aldrig kendt dig før? Hvorfor har jeg ikke altid kendt dig? Når vi hele tiden udtrykker guddommelig kærlighed i vores tanker, ord og handlinger, er det bøn i funktion. At udtrykke Guds kærlighed er som at spille et musikinstrument. I stedet for et klaver eller en guitar, er hele dagen vores instrument. Og den musik, vi kan vælge at spille, er Guds kærlighed. Kærlighed er et valg, at bade alt i Guds kærlighed og lade den indgå i vores tanker. Det er sand glæde. Som en allersidste pointe opfordrede Mark Sweeney os til at holde fast i Guds kærlighed. Når man tilsætter
urter eller krydderier til sin suppe, kan det godt være, at det ikke smager af så meget i begyndelsen, sagde han, men når de har kogt med suppen et stykke tid, så vil smagen ændre sig markant. På samme måde kan det være, at vi ikke føler den store forskel i begyndelsen, når vi erkender, at Guds kærlighed er trygt i os. Men hvis vi lader ikke bare ord, men følelsen af Guds allesteds nærværende kærlighed udvikle sig i tanken, vil den ændre vores liv markant. Det må være grunden til, at der i Bibelen står, bliv i Guds kærlighed. Og her til slut, hvad skal vi så gøre nu? Jesus sagde, en ny befaling giver jeg jer, at I skal elske hverandre, ligesom jeg har elsket jer. Hvis vi gerne vil helbrede, ligesom Jesus gjorde, skal vi følge hans eksempel og udnytte til fulde den guddommelige kærlighed, som altid er nærværende. Der vil vi opleve stor skønhed og dyb inspiration. En inspiration, der forandrer både tanke og holdninger. I det øjeblik, vi lader kærlighed og sandhed ændre vores tanker dybt og grundigt, har vi forbundet bøn med helbredelse. Det var det. Thank you all so much. Would you like to do some questions maybe? Would that be something you would want to do? Er der nogen, der har nogle spørgsmål? De skal nok blive oversat, hvis der er nogen, der vil stille spørgsmål på engelsk eller dansk. My flight doesn't leave for a while. If you'd like. Anyone? We got just the right answer with your lecture. Oh, good. That's good. Thank you. That's nice. It's beautiful how, as I travel around, how that language of love and truth is in everyone's heart. Everyone. And we all are being blessed by it every day of the year. Max Winnie siger, at han oplever, når han rejser rundt, så er det fantastisk at opleve, hvordan den kærlighed er i alle mennesker, og de bliver velsignet af den. Sometimes people will ask me, how do you know when you hear something, how do you know it's actually from God? Hvordan ved du, at det er fra Gud? De tanker, du får, er der samtidig nogen, der spørger ham. I find, God doesn't just give you answers in the form of words. Gud giver os ikke bare svar i form af ord. Sometimes it's a better view of things. Samtidig kan det være et bedre syn på noget. Sometimes it's just a feeling without words. Samtidig er det bare en følelse uden ord. But the way that you can tell that it's God communicating with you, men den måde, hvorpå du kan vide, at det er Gud, der kommunikerer med dig, is by the love God creates in your heart along with the message. Er ved den kærlighed, Gud skaber i dit hjerte sammen med budskabet. So when you pray and you feel God's love hand in hand with the message, så når vi beder og føler Guds kærlighed går hånd i hånd med budskabet, then you know you can trust it. så ved vi, at vi kan stole på det. It's that love that gives the message authority in your heart and in your mind. Det er den ting, der giver budskabet autoritet i vores hjerte og vores tanker. You did a wonderful job here today because I changed many things that you didn't even have on the paper and you still did it, so thank you. Okay, ja. Good. All right. Thank you. That's all.